Så træner jeg så meget, at min kvalitet på banen, den sådan blev dårligere. Det her med at ikke være en skid bange for at lave fejl, for det er fandme fejl, der gør, at vi vokser. Følelserne kommer ind som tåge. Altså, vi kan ikke styre dem, men vi kan styre, hvad for et vi vil tillægge fokus, og hvad for et vi vil tillægge energi. Og han sagde til mig, at too much water kills the plant. Mange gange var jeg meget stiv i kroppen i mine bevægelser, og det var fordi, igen, hvis jeg var nervøs for at lave fejl, eller nu skulle jeg til VM, og du ved... Spillede Messi? Det gjorde han. Altså, jeg er så nervøs, så da jeg ser ham, der står for udskiftningen, når han rejser sig op, så er jeg sgu næsten ved at gemme mig lidt bag Tobias Mikkelsen. Ikke at binde sin identitet så meget op omkring sig selv som fodboldspiller. Mine damer og herrer, Frederik Skram. Jamen, Frederik, tak fordi at du havde lyst til at kigge forbi. Selvfølgelig. Det er, jeg er meget glad for, at du er kommet her hele vejen fra Island. Du landede forleden dag. Yes. Og skal hjem og holde jul og nytår, eller hvordan? Ja, først og fremmest var det for at komme hjem og være med i den her podcast, ikke? Ja, det er klart. Jo, det er den juleferie, jeg skal holde herhjemme i Danmark med familien, så det er sgu dejligt at få lidt tid med dem også. Hvordan er det i forhold til, at har din familie på Island, kommer de herover og holder jul, eller holder de jul og nytår derhjemme, eller hvordan er det? Jeg har selvfølgelig både islandsk og dansk familie. Min islandske familie har jeg længe ude på landet, op på Island, lidt et stykke fra Reykjavik, og så har jeg min morfar, der snart han er blevet 80 nu, som bor i Reykjavik, så dem ses vi sådan, så meget med, som vi nogle gange kan. Og så har jeg selvfølgelig mine forældre og min bror og resten af den danske familie herhjemme, ikke, som vi skal hjem og bruge noget tid sammen med. Ja, og der hvor I bor nu, er det tæt på din familie oppe i Reykjavik? Ja, altså det meste er jo tæt på hinanden inde i Reykjavik. Det er ikke den største by, men og man kommer faktisk ret hurtigt. Hvor langt bor af dem, der boede ude på landet? Hvor langt det er halvanden times tid, så, okay. Så det er ikke, det er fint, og vi synes, det er hyggeligt at komme ud på landet, og de har en masse heste, og min søn William, han synes jo også, det er fantastisk at komme ud og se nogle heste og får og ride lidt og sådan noget. Så det er dejligt også at kunne komme ud og være lidt mere sammen med dem, end jeg kunne tidligere, fordi det er faktisk første gang, jeg rigtig bor på Island. Så det er dejligt. Hvor mange sæsoner har du spillet i Island nu? Eller på Island? Jeg tror faktisk, det var den 4., som lige er blevet afsluttet nu her, efter at komme derop fra Lyngby. Hvordan er det egentlig anderledes? Eller er det samme? Er det anderledes i forhold til, hvordan vi spiller herhjemme, hvordan det er at spille i de danske rækker, eller hvordan? Jeg synes, det er meget anderledes faktisk. På mange forskellige. Det er også, man kan sige, der er også forskel på, om det er Superliga eller anden division eller første division, så der er også forskel herhjemme i Danmark. Ja. Den største sådan forskel nok kulturen, synes jeg. Træningskulturen er måske på mange måder den samme, i hvert fald den vindermentalitet, man har. Ja. Den synes jeg også, man ser meget op på Island. Så er der så lidt, man er lidt længere fremme i Danmark omkring selve træningskulturen, omkring hvordan man performer bedre, og man har et større setup omkring fodboldklubberne. Men når det er sagt, så synes jeg, altså, der er gang i den i ligaen, og det er en liga, som mange folk følger med op på Island. Altså, der er også podcast og tv-udsendelser hele tiden, og en masse fokus på ligaen. Det er jo fedt at være en del af, at man kan mærke, at det er noget, som folk går op i. Så er det måske herhjemme i Danmark, der tænker man ikke så meget over, at Islands fodbold, det er noget specielt, men det opgår man meget op i det, og det er faktisk ret fedt at være en del af også, og spille for en topklub deroppe, som... Hvad hedder klubben? Hedder Valur. Valur? Nå, jamen, det er en stor klub deroppe, ikke? Jo, det er en af de største, vel? Ja, det er det. Og har en af de største keeper pt, ikke? Der har været i klubben nogensinde. Det ved jeg måske fysisk. Nej, jo, så det er fedt at prøve noget lidt anderledes, og også komme op. For mig var det også at komme lidt væk fra de øjne, man havde på sig i Danmark, og komme op i en liga og prøve noget helt andet på en eller anden måde. Selvom jeg havde et godt indblik til Islands fodbold, og kendte en masse mennesker deroppe, inden jeg tog op og spillede for Valur, så var det var rart for mig at komme op og prøve noget helt andet. Og ja, de der nye øjne, det kan gøre rigtig meget, og det er også, tror jeg, ret mange, i Danmark i hvert fald, dem jeg snakker med, og min fornemmelse er, at der er mange, især unge spillere, som måske sådan brænder lidt fast i Danmark, med det rød, de har, og der, hvor de har været før. Så når jeg snakker med dem, og når jeg hører omkring det, så kan jeg kun anbefale, at man prøver noget nyt. Altså, man kan altid komme hjem igen, hvis ikke det fungerer. Og så har man i det mindste fået så en god oplevelse med sig.
Ja, jeg synes, det er en super god pointe, det der med, især i fodbold også, at få nye øjne på sig. Ikke? Fordi det er tit det, at man kan ryge ind i en klub, man måske ikke passer ind i, eller en træner, som måske heller ikke man passer ind i spillestilen. Så er det jo fantastisk at kan rykke og få nogle andre øjne på en. Og jeg synes også, at Island har rykket sig. Jeg ved ikke, om du har kunne mærke det, nu når du har været der i 4 sæsoner, men jeg synes, at der kommer meget med at snakke om Island. Der er nogle større navne, måske også, der er rykket til Island, og også i Europa. Hvordan har du set det de 4 år, som du har været der i forhold til udviklingen? Jamen, jeg er meget, meget enig i den betragtning, ikke? Altså, fordi man kan se, at de spillere, der bliver solgt for ligaen, der går ikke mange år før, de spiller i nogle ret store ligaer rundt omkring, og der bliver solgt nogle spillere til større og større penge deroppe også, det vil sige, der kommer flere penge i fodbold, og man kan også godt se, at der FCK har haft held med en del af dem også, ikke? Og også nu har en spiller faktisk, ham Viktor Daðarsson, ikke? Han scorede faktisk på med sin debut, der er oppe på Island, og så blev han solgt næsten lige efter. Ikke? Ja, det er derfor måske, de har tænkt. Jeg hjulpet ham lidt på vej. Men nej, så det, jo, altså man har helt klart en plan, hvad man gør derop, og der er også en stor, jeg kan sige, næsten længsel, men man vil rigtig, rigtig gerne ud som ung islands fodboldspiller. Det gør, at man har en helt enorm sult for at brænde igennem, og man vil ikke bare sådan blive fast en del af det, og man vil rigtig gerne ud og prøve noget, og få succes og gøre sin familie stolt op. Så det ligger også, altså sådan som jeg ser det, i mange islændinge, at have den der sult for at komme ud. Ikke? Samtidig så er Breiðablik og Viking gjort det godt. Vi har ikke rigtig har kommet så langt som dem, i hvert fald i Europa, men begynder at lave nogle rigtig gode resultater. Det er meget flot. Og også fordi, at det er blevet lidt nemmere med Conference League, og det åbner op for, at flere hold kan være med, ikke? Og komme ind og blande sig. Så jeg synes helt klart, at det er... altså Island har måske også ry for at være gode sportslige, også i håndbold blandt andet. Ikke? Og fodbolden rykker sig også, udvikler sig også hele tiden. Det er meget stærkt. Det er godt nok flot. Af sådan et relativt lille land, gør det så godt, udvikler sig så flot. Og i forhold til dig og din liv og karriere, hvornår startede du egentlig med at spille fodbold, og hvor? Jamen, jeg er født og opvokset på Amager, og startede med at spille fodbold i Dragør, hvor jeg er opvokset. Og så har jeg været rundt på nogle forskellige klubber. Som ung var jeg lidt forskellige steder for at finde lidt det match, som matcher det, jeg gerne ville. Jeg ville altid gerne ville være fodboldspiller, men havde måske ikke de bedste forudsætninger, fordi talentet ikke var lige så stort som nogle af de bedste i min årgang. Men jeg har haft viljen helt vildt, og har altid prøvet at finde en måde, der kunne løse sig på. Så når for mange af dem, ens jævnaldrende, man spillede med i Dragør, de begyndte at synes, nogle andre ting var sjovt, så prøvede jeg lidt at søge ind til nogle andre klubber. Så jeg var ret mange forskellige steder faktisk som ung. Okay. Og så var jeg i OB som U19-spiller. Før OB? Hvilke klubber var du så i? Jeg var, som sagt, i Dragør, så var jeg i Betonby, så var jeg smuttet ind forbi B93 som U17-spiller. Og så var jeg så kom jeg tilbage til Dragør og spillede noget seniorfodbold i KS. Og så på det tidspunkt var jeg så begyndt at komme lidt ind omkring de islandske ungdomslandshold. Så det sådan holdt måske lidt den der, hvad man siger, synet på mig i hvert fald udefra, at okay, der var noget værdi i mig, fordi der var noget med noget landshold indover, ikke? Fordi ellers er det måske lidt sværere at komme fra Dragør til OB, hvis ikke man har det med sig. Så det hjalp mig selvfølgelig meget, at jeg havde nogle ungdomslandskampe på det tidspunkt. Og hvornår var det, du fik de første ungdomslandskampe, sagde du? U17-spillere. U17? Der var jeg 93. Og det er fordi, du har en islandsk... Min mor er islanding, og min far er dansk, ja. Okay, og har du hele tiden i din ungdomsår tænkt, at der var en mulighed for at komme på det islandske landshold, eller være med omkring, eller hvornår startede den? Ja, men altså, jeg har altid haft islands pas og været islands statsborger, fordi min mor rejste meget op med min lillebror og jeg til Island, og så tror jeg bare helt naturligvis, vi fik det samme pas som hun. Ja. Og så, da det begyndte med de der DBU-samlinger og så videre, så var jeg bare ikke god nok på det tidspunkt, som mange af de andre spillede, der var, man kan sige, konkurreret med. Og så prøvede vi faktisk at undersøge mulighederne for, altså med der også noget samling for landsholder på Island. Det var der så, og så kom jeg så op omkring og var med til nogle træninger og nogle samlinger. Så I ringede op til dem? Ja, vi kontaktede dem, og så var de så, bare kom op og prøve at træne. Ikke? Og så var jeg med der omkring fra 14-15 års alderen på de der første samlinger, ikke? Og så røg jeg bare videre og videre i de der samlinger, hvor man så bliver sorteret fra, ikke? Og så lige pludselig havde vi 17 landshold, og så blev 19 og 21 og så videre. Ikke?
Det var spændende. Så det var sådan lidt den måde. Det var den vej igennem. Ja, det var egentlig bare at tage kontakt. Og som du sagde, så du har altid set dig som en, der virkelig er professionel og altid knoklet vildt hårdt. Og det er så fra, altså det har du haft med dig lige siden du var lille. Du måske altid knoklet hårdt, eller har sat dig altid for, at du vil blive fodboldspiller, og så bare kørt efter den, eller hvordan har det været? Jeg tror faktisk ret hurtigt, at jeg fik forståelsen af, at for mit vedkommende skulle der ret meget til for, at jeg skulle blive det. Altså, det er ikke noget, der bare kom naturligt. Og det har måske også været en af de der forser, der jeg kom lidt fra baghjul af, at jeg ikke har været en eller anden, der har været stort talent, der har været i FCK Brøndby eller Nordsjælland, og så bare hele tiden, om han skal nok blive til noget på et tidspunkt, han skal nok blive rigtig stor og blive solgt for nogle år. Altså, den havde jeg aldrig rigtig haft. Ja. Jeg har altid selvfølgelig haft lidt talent, men det var primært det der arbejde og min vilje til at blive bedre hele tiden, og hele tiden ville tage et skridt op. Hvor det er måske nogle gange lidt nemmere, fordi man ikke har så mange forventninger til sig selv, og man har ikke så mange forventninger omkring, at man så lidt kan lukke det ude, og så egentlig bare fokusere på at blive bedre til det, man gerne vil. Ikke? Har du altid bare sat dig for, at jeg skal bare blive fodboldspiller, og så bare ud af det spor, eller kom det sådan lidt af sig selv, at man fandt ud af, at man har et vist talent, og man måske også var lidt med på det islandske landshold i hvert fald, eller hvordan? Altså, jeg har altid set fodbold, lige siden jeg kan huske, og interesseret mig for det helt ekstremt. Så det har været og fyldt rigtig meget min hverdag som barn også. Og det er også nemt at blive fanget af det, fordi det er ikke kun spillet i sig selv. Fodbold, det inkluderer så meget med venskaber og sjove oplevelser og gakkerløjer og alt muligt. Altså, og mange af de venskaber, jeg har i dag, det er også noget, som er med kammerater, som jeg spillede fodbold med dengang, men som ret hurtigt gik ud, men vi har stadig en connection og kender hinanden igennem det, så det har været en led mellem, at man havde noget at samles om og have noget fælles omkring. Så det er jo ret nemt at blive besat af den verden, og det forstår jeg også godt, at der er mange der. Så for mig var det lidt springbrættet til, som så synes jeg egentlig, det er fed verden at være i, og så kan jeg så på den måde, også fordi jeg har lysten og drømme og ambitioner om at blive bedre, og se, hvor langt kan jeg egentlig rykke det her. Og det havde du, da du var ung, så hvor langt kan jeg komme, hvor langt kan jeg rykke det her? Ja. Havde du nogle mål i forhold til, at jeg vil komme på kontrakt, når jeg fylder x antal år, eller jeg vil opnå det her, eller jeg vil den her vej. Havde du det i dig? Altså, eller var det bare den her, jeg vil se, hvor langt jeg kan nå? Ja, det var nok mere den. Okay. Det var ikke sådan, du ved, for der er mange, der har den der, jeg tror, jeg havde den selv faktisk, og tænkte, jeg vil bare have kontrakt på min fødselsdag, eller et eller andet, fordi det kan man få som 15-årig. Ja. Måske mere den, end faktisk måske rejsen, som du selv siger, at se, hvor god man kan blive. Ja. Hvilket jeg tror er en rigtig sund måde at se på det som. Ja, jeg tror for mig var det sådan, havde jeg igen ikke de der klare forudsætninger for at blive til noget stort, så for mig var hvis det er en anden divisionskamp, så har jeg opnået det, så har jeg det mindste prøvet det. Okay. Så det var sådan, jeg havde ikke sådan, at jeg skal bare inde der, altså med selvfølgelig en indre drøm om at nå helt op på toppen, ikke? Så jeg har nok været smurt ind i noget ydmyghed, som måske også nogle gange sætter en barriere for, at jeg tør måske at ture noget mere i nogle ting. Ja, okay. Og være sådan lidt, okay, det er sgu fint nok det her, ikke? Altså når jeg kigger lidt tilbage på, at måske sådan, men hvorfor ikke bare give fuld blast, nu er jeg her, og sådan, hvorfor skal jeg hænge lidt ved det der med, at kommer ikke rigtig fra at være noget, som nogen så som noget helt ekstraordinært. Ja. Men samtidig synes jeg også, det har fået mig til at tage nogle sådan fornuftige valg, for man kan også nogle gange hurtigt blive draget ind, det ved du jo selv, ikke? Altså i fodboldverden, hvor der er mennesker, der løber ind guld og grønne skove, ikke? Ja, præcis. Så det synes jeg også har, som man siger, det træk, jeg har, der har måske også fået mig til sådan at være meget mig selv, og sådan meget tro mod den jeg person, jeg er, og den jeg gerne vil være over for folk. Ja. Og hvornår, kan man sige, da du så kommer til OB, der er det måske der, hvor man begynder at tænke, okay, nu er jeg sgu lidt med, hvor det er lidt sjovere, nu kan jeg faktisk godt blive til noget større, end måske bare have fået en første eller en anden divisionskamp, eller hvordan, fordi OB er jo en relativt stor klub, altså for mig selv, der nåede jeg aldrig rigtig til de klubber, før den lige pludselig hed Rosenborg, før da jeg var blevet senior, ikke? Så da du så skifter til OB, så må der jo være der er en eller anden form for, ikke et gennembrud, men en eller anden form, hvor jeg tænker, nu er det sgu lidt mere professionelt, end det har været førhen, eller hvordan? 100%, og jeg kunne mærke lige så snart at komme ind i det miljø, at jeg heller ikke, at det haltede lidt efter nogle ting, fordi jeg ikke har fået den der skole, som mange af de OB-spillere, der var på U19-holdet, de har været igennem, siden de var 13-14 år, været igennem den der OB-skole, og altså virkelig blevet skole som fodboldspiller. Det havde jeg ikke, fordi jeg havde flot lidt rundt blandt nogle Amager-klubber, og B93 så lidt ind og ud, og trænet 2-3 gange om ugen i Dragør, ikke? Ja. Altså
på et relativt lavt niveau. Ja. Så jeg havde ikke fået, så jeg kunne godt mærke, hold da kæft, jeg skulle lige, altså, jeg skal virkelig hænge i her og stå på tær for at kunne følge med, ikke? Og igen, så får man jo også den der følelse af, at jeg kan ikke bare flyve igennem det. Så det er jo klart, så det er svært at have en eller anden tanke om, at man skal have kontrakt med Superliga-holdet, ikke? Hvis ikke man følte, at man måske var lige så god, som der blev efterspurgt efter, ikke? Ja, og hvordan taklede man det som en ungdomsspiller, altså skift fra Dragør til et lidt større niveau? Jeg kan selv huske det fra deres skift fra Roskilde til, men det var sådan lidt mere senior, stadig ung selvfølgelig, men hvordan var der nogen med over i Odense? Boede du på college, eller, og hvordan taklede man det? Jamen, jeg flyttet over, jeg havde taget første 2G på Tårnby Gymnasium på Amager, og så ville jeg gerne gøre min uddannelse færdig, så jeg tog, og det ville OB også gerne have, jeg havde en gymnasial uddannelse. De havde Uffe Pedersen derovre, sådan en gammel OB-legende, som sagde, det skal du fandme have, og du skal gøre dine ting færdig. Så de tog virkelig hånd om en, også selv, fordi det tror jeg, man gør meget mere nu, end man gjorde for de der 10-15 år siden. Ikke? Ja. Så jeg flyttede over alene, og havde et kollegaværelse, og så færdiggjorde jeg 3.G derovre, og så trænede jeg med U19-holdet, og var også nogle gange op og træne med Superliga-holdet, og fik snuset lidt til, hvad det kræver, ikke? At være med på det højeste niveau. Mm-hmm. Og efter der, så hvornår kommer, vil du sige, dit gennembrud, hvor at man bliver professionel fodboldspiller? Altså der, hvor det ligesom, at man begynder at leve af at spille fodbold. Er det efter OB? Ja, det er faktisk efter OB, for der, jeg får så at vide, at de ikke vil skrive kontrakt med mig, der havde de allerede de målmænd, de skulle bruge Superliga-holdet. Ja. Så jeg tænkte, okay, hvad fanden gør jeg så? Og så tog jeg til nogle forskellige prøvetræninger. Jeg var i Vejle, tror jeg, og i HB Køge. Og de blev ikke rigtig, ville ikke have mig, nogle af dem. Og så lige pludselig, så kommer FC Vestjylland, fordi Thomas Villadsen, han var anden keeper for Thomas Mikkelsen i FC Vestjylland. Der. Ja, okay. Og han bliver så skadet, han brækker foden til træning, og så mangler de målmand, og de tænker bare, så tager vi Frederik ind. Og så fik jeg så kontrakt der for første gang, ikke? Og så tænkte jeg, okay, det er seriøst, ikke? Hvor gammel var du der? Der var jeg 19, tror jeg. 19 år. Ja. Så der kunne jeg godt mærke, okay, nu, og der kan man sige, der havde jeg lige haft et år i OB, hvor jeg har fået rigtig god træning, og været over med at snuse til omkring førsteholdet, har spillet nogle flere ungdomslandsholdskampe for U21-landsholdet også. Ja. Så man kan sige, så der begyndte jeg jo sådan lidt, et rigtig godt år for mig, hvor jeg måske fik sporet mig lidt mere ind på, hvad det vil sige at være professionel. Ja, præcis. Og blev også bedre. Fik bare nogle bedre kompetencer som målmand, og vidste mere, hvad det krævede, ikke? Så jeg var bedre rustet til at komme ind i sådan et setup der. I forhold til det her med at komme fra Dragør eller noget, hvor man måske ikke er, det er ikke top professionelt setup, og så lige pludselig kommer lidt ind i det her professionelle setup, som OB jo og Vestjylland også var på det tidspunkt. Hvordan taklede du det? Fordi nu kender jeg, hvordan jeg har mærket det på mig selv. Jeg havde svært ved, at jeg ikke var måske den bedste, eller jeg ikke var, eller de andre var, fordi de andre, som du også selv sagde i OB, de er altså langt foran en, når de har været i den her verden, eller været skolet i de her klubber i så mange år i forhold til en selv. Og jeg kunne mærke, at jeg synes sgu, at det var svært ikke at være den bedste. Altså det ramte min selvfølelse, eller de her følelser, man måske havde, da man følte, man var verdens bedste i FC Roskilde, og lige pludselig kom til noget meget mere professionelt, og noget meget større, og nogle meget bedre spillere, som så selvfølgelig de er, fordi de har trænet på det niveau i mange flere år, så det oftest er bedre spillere, man vil komme til, når man skifter hen til noget mere professionelt. Ja. Jeg havde lidt svært ved at navigere i det, og det gjorde så også, at inden jeg nåede at blinke, så var jeg jo tilbage i FC Roskilde igen, da jeg skiftede til Rosenborg dengang. Hvordan taklede du de følelser og tanker omkring at skifte op i niveau, og nogen, der måske er lidt foran en? Jeg følte faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg ikke, at selve niveauet... det er jo sådan lidt, fordi man kan sige, som målmand er det jo lidt en anden sportsgren, altså end at være fodboldspiller og markspiller, fordi for mig at se, var det lidt lige meget, om det er en U17-spiller, der sparker en bold, eller det er en seniorspiller. Altså det kan godt være, at sparke lidt hårdere, men en U17-spiller kan også sparke hårdt. Så det vil sige, det er den samme, man kan sige, det er den samme opskrift for mig. Spillet går lidt hurtigere, men jeg skal stadig være klar på et indlæg, og det ligner jo hinanden, kan man sige. Ikke? Ja. Så for mig var selv den transition over til det ikke den store udfordring. Det, der var den store udfordring, det var det der med, at du spillede med nogen, der var 15 år ældre end dig selv, eller 20 år ældre end dig selv nærmest, og sådan levede, altså tjene nogle gode penge måske på det tidspunkt, inden du selv tænkte, hold da op, altså
det er nok mere det mentale omkring det, og der var nogle voksne mennesker, der stillede krav til en, men følges er jo stadig teenager, ikke? Ja. Altså stille nogle høje krav til en, fordi, og virkelig, man kunne mærke, at det er seriøst det her, ikke? Det er jo altså, vi spiller for ikke at rykke ned, og vi spiller for, at folk måske beholder deres lønninger, for ansatte i klubben og så videre, ikke? Så det må godt mærke, at lige pludselig kom der et andet pres, som man skulle håndtere. Ikke? Hvad så, hvis jeg skulle ind og spille Superliga-kamp, og jeg koksede helt, eller hvis Mikkelsen blev skadet, er jeg klar som 19-årig til at gå ind og spille de næste 10-15 kampe, jeg skal spille i Parken på Brøndby Stadion. Ikke? Og det, altså på det tidspunkt, der vidste jeg jo ikke, hvad det var, jeg gik ind til. Vel? I dag kan jeg godt tænke sådan, at det skulle meget fint, at jeg gjorde det, fordi det tror jeg ikke, jeg var klar til mentalt, fordi det er gået så hurtigt frem og fra at lige pludselig spille på nogle baner i Dragør på Lars Tynskyds mark, til lige pludselig stå i Parken og være på bænken, ikke? For et Superliga-hold. Ja, det er vildt. Og det er jo sådan noget, og det tror jeg ikke nogen, der vil kræve en 19-årig målmand, at han bare går ind, og så spiller han så erfaren og roligt, og det er meget, meget få tilfælde, man ser det. Men sådan som jeg ser det, så er det tit, selvom at man, selvom man er 19 år, så er de sgu alligevel sådan, at når man er på banen, så er der store krav til en. Så selvom du er 19 år og står i den Superliga-kamp, og hvis du lukker en 2-3 kasser ind, så er der i min optik ikke altid en kære mor, der tænker, når man er 19 år, fordi du bliver bare kastet ind. Og sådan er det. Det er hårdt i fodboldbranchen. Og der har vi jo set eksempler på også målmænd, der er blevet kastet ind tidligt, og har haft en rigtig dårlig oplevelse, og haft rigtig svært ved at komme over den efterfølgende, ikke? Men du har altid slået mig som en person, der har nogle fødder solidt plantet og en god selvfølelse. Og derfor så synes jeg også, at det er spændende at høre på, hvordan at du har taklet de her ting, altså det her med, at du ved, det der pres med, hvis man blev kastet ind og så videre, som du siger, så er det måske meget heldigt, who knows, men om man havde været klar til det, det ved vi jo ikke, men det er jo det der med, at man sidder der med de følelser, og jeg kan huske faktisk, da jeg også var de der 19 år og kom til Rosenborg, jeg var så nervøs for at blive skiftet ind. Og der var 21.000 tilskuere på den der første hjemmebanekamp mod Rosenborg. Det var jo, som du siger, noget helt andet end den klub, man kom fra, hvor der var, hvad er der nede til Roskilde Lunge? 350 på en god dag den gang. Ikke? Ej, der var lidt over 1000 på det tidspunkt, men det er selvfølgelig mange flere, og det helt andet et meget, meget større. Så der kunne jeg huske, som 19 år, i forhold til at se det for en markspiller og en fodboldspiller, at jeg løber og varmer op, og jeg har hele tiden øjnene næsten nede på bænken i forhold til, om er det mig, der skal næste gang. Og jeg er så nervøs. Altså, jeg er så nervøs, så da jeg ser ham, der står for udskiftningen, når han rejser sig op, så er jeg sgu næsten ved at gemme mig lidt bag Tobias Mikkelsen, fordi jeg tænker, er det mig, han vil? Okay, du ved, og så kommer han hen til mig. Og det der var der, det var, som du siger, er man klar mentalt, fordi at jeg var meget låst og meget nervøs og usikker, så det var slet ikke en Emil Nielsen, der har spillet frit eller noget som helst. Og der har jeg jo nok ikke haft den her mentale styrke eller selvfølelse, eller hvad man kan sige, og har været trænet i det i forhold til det step, som jeg tog. Så det er jo super relevant, som du siger, at man ved jo ikke, om man egentlig havde været klar til, eller hvordan man havde taklet det. Men jeg taklede det måske ikke så godt. Måske, jeg ved ikke, om man kan sige ikke så godt, men jeg gemte mig i hvert fald lidt fra måske sådan, jeg var meget nervøs. Og det er jo klart, at når jeg kigger tilbage på Emil dengang, så var der nogle ting, man kunne have forberedt sig på, og have arbejdet med, og have udviklet sig lidt igennem. Fordi jeg tror, det er nogle meget normale følelser, altså, som du også selv tænker. Og jeg har, jeg har jo selv, altså nu har jeg selv hjulpet en del unge målmænd også, lavet noget coaching for dem også. Gør du stadig det? Ja, en lille smule. Jeg har ikke så meget tid i øjeblikket, men jeg er stadig i kontakt med en del af dem. Og hvis det er brug for mig, så kan de altid ringe. Ja, fantastisk. Fordi at det er jo sjovt det her, og det synes jeg det er ret interessant, fordi man kan sige, de følelser, vi har, når sådan noget sker for eksempel, det er jo mange gange, altså sådan, det er jo man kunne godt have forberedt dig på de ting, men nogle gange er du også nødt til at komme ud og prøve det af. Præcis. Så det vil sige, du kunne godt have gået til en masse mentalcoaches, psykologer og så videre, og de har sagt, Emil, du skal bare gøre sådan og sådan, og du skal skrive ned, hvad du laver hver dag, og du skal bare tænke på sådan, bare tænke på noget godt, og lade være med at tænke på noget. At du ved, der er så mange gode råd, og for mig så handler det også om, så man kan sige, på det er også nogle unfair forudsætninger, at du skal gå ind og levere som 19-årig, hvor du ikke har prøvet før at spille foran 20.000 mennesker, og så skal du gå ind, og så skal du spille fuldstændig frit som om, altså det kan næsten ikke så gøre, også selv hvis du har fået den bedste forberedelse op til det,
Så for mig at se også, nu snakker vi før om, at unge målmænd, der får chancen, skal det ikke bindes op på én præstation, eller én kamp, eller du kommer ind og får det sidste halve time, der må du bare ikke fejle, vel? Fordi så kan man se det op på måltavlen. Præcis. Og det er lidt den der, man er nødt til at have måske, man er nødt til at få chancen noget mere tid, og der er jo, fordi ellers er det svært at bedømme dem. Mange målmænd er rigtig, rigtig dygtige i træning. Det er nemt at være god, når pulsen er oppe, intervalspiller mange redninger, og blevet trænet godt teknisk, nu snakker jeg bare ud for en målmand, og så komme ind og så have en helt anden, du skal være en helt anden mindset i forhold til, jeg skal være klar på, at jeg kan røre bolden 20 minutter, men så kommer der spark, så være klar, eller så kommer det indlæg, eller den relation mellem forsvarsspillerne, det er jo ikke noget, det er ikke noget, man kan træne altså, på samme måde, som du kan få i kamptræning. Og slet ikke med det pres, der også er, og du ved jo godt, helt inderst inde, så ved du godt, hvis jeg fucker op nu her, eller kigger mig, orienterer mig ordentligt, eller ikke har fokus på begrebet, så koster det forholdet. Og så er alle de 10 markspillere, der løber rundt, og altså nærmest har hummer ud af halsen. Keeper, altså, det er jo det, og så står man dernede og ligner en klovn, ikke? Jo. Så det er jo, det synes jeg er interessant snak, og jeg tror rigtig mange, der kan se sig selv i det. Ja. Især med de følelser der. Det, som jeg også synes er sjovt, at det er jo de følelser, du har der, som 19-årig, der ikke vinder at spille for Rosenborg for 20.000 mennesker. Det er jo også, altså de følelser er den samme, hvis du er, skal jeg sige, det ved jeg ikke, hvis du er 5 år, og ikke vil i børnehave, eller du skal i børnehave første gang, eller noget af den stil. Så følelserne er det samme, altså det samme, det vi kan genkende følelserne, men vi er jo så bare blevet bedre til at håndtere dem, og så tage dem ind og sige, at det her at det er sådan rationelt, den her følelse her, og det er jo fair nok, at jeg har den, ikke? Og det er jo så det, jeg tror, vi begge to er blevet bedre til med vores år, det er at sige, at det er fair nok, at jeg er nervøs, men jeg skal stadig gøre det arbejde, der skal gøres. Og det er også det, jeg blandt andet siger til mange af de unge målmænd, jeg arbejder med, at prøv at du skal næsten være nervøs, for det er mærkeligt, hvis ikke du har en nervøsitet, eller en glæde, eller følelserne kommer ind som tåge. Altså vi kan ikke styre dem, men vi kan styre, hvad for et vi vil tillægge fokus, og hvad for et vi vil tillægge energi. Ja. Hvad for nogle tager vi ind, og så siger, okay, det kan godt være, at jeg er bange for, at jeg kokser, jeg sparker noget siden før, nu, jeg håber ikke, forspilleren spiller mig igen, fordi hvad nu, hvis jeg laver en fejl? Alle de der, men det må vi ikke tillægge for meget værdi, fordi så er det dem, der fylder, i stedet for at tænke, okay, hvis han spiller mig, så prøv at acceptere følelserne af der, læg dem til side, og sætte til sig, okay, inden han spiller, måske orientere mig om venstre back, han er klar. Ja. Fordi så lige pludselig, så lægger du fokus over på, jamen det er faktisk noget brugbart, noget jeg kan bruge til noget. Ja. Og når det så er gjort, så får man selvtillid, og så lige så stille, så kan de der dårlige følelser, de forsvinder nemmere væk. Sådan bygge det op på en eller anden måde, sådan i forhold til at bygge selvtilliden op for at som de siger, start. Jeg kan huske, de altid siger, start med at lave 3-4 gode og nemme pasninger, og så stille og roligt, så kører flowet. Og det er der jo en eller anden idé, ikke? Og du kan også se, hvad jeg har lagt mærke til mange målmænd, for eksempel hvis de har en god redning i starten af kampen, eller har på 2-3 gode aktioner, man kan nærmest se på deres kropssprog. Ja. Nu så jeg faktisk, tror det var United, jeg så forleden, spille mod, var det Wolves, hvor deres keeper, han har 2-3 fantastiske redninger, og så bliver han faktisk lidt overmodet. Altså, hvor det sagt har en modsat effekt, hvor han så går ud, og nu skal han ud og købe det hjørnespark, som så bliver sparket direkte ind. Ikke? Ja, okay. Det var faktisk sådan en erfaren keeper, men jeg kunne bare se det der med, at han blev bare han blev for overmodet, eller sådan. Højere, ja. Og det er sjovt at se, fordi så kan man så snakke om, hvis ikke han havde haft de 2-3 gode redninger, og troede, han var en verdensmand, og kunne det hele. Altså havde han så bare grædet det indlæg, eller været med at sige, at jeg skal ud på det, eller måske bare været lidt mere rolig i det. Ja. Så det er sådan, der er så mange mekanismer, man lægger mere mærke til, når man har været i gamet i flere år. Ja, præcis. Og det synes jeg er ret interessant. Det er meget, meget, meget interessant, og det er også det der med, især lige med ham der, det er jo, at der er jo både, det handler jo om balancen, fordi det handler jo om, nu blev ham der for overmodig, og det er jo også, når ventilen måske bliver skruet lidt for meget den ene vej, eller det er jo også lidt for meget den anden vej. Han tager ind igen, hvor han siger, nu tror jeg kan alt, nu skal jeg ud og skabe noget. Altså det, og jeg kan jo snakke mere om det, fordi jeg selv genkender det, hvor meget jeg har, så har haft nogle gode redninger, så tænker jeg, jeg kan det hele, men nu skal jeg bare gribe alle indlæg, og jeg skal ud og eje feltet, ikke? Og så blæser man bare forbi bolden, ikke? Og det er jo igen, så er det igen ikke en rationel beslutning, så skal man hele tiden vende tilbage til altså de værdier, man har, og det man ved, man kan, og hvad man er, det her, det skal udvikle, og det her, det kan jeg faktisk godt, for jeg kan det i træning. Og det er bare lidt noget andet i forhold til markspiller og målmand. Fordi som en markspiller, det er jo, hvis man har nogle gode aktioner, jamen, så tænker man, jeg kan drible den her bak, eller hvem det er, hver gang. Og så kan det være, at man mislykkes 1 gang eller 2 gange, og whatever. Så dækker bakken forhåbentlig op ned bag i. Ikke? Men sådan en som dig, som du sagde med ham i Manchester United, hvor hvis man misser et indgreb, så koster det bare. Jamen, det gjorde det. Så derfor er de her mekanismer sindssygt spændende for sidste skansen, som så er keeperen, fordi der skal du virkelig næsten endnu mere holde dig mentalt stærk igennem hele svineriet. Også fordi der kan jo være nogen hele kampen. Der kan jo være nogle store dele af kampen, hvor man faktisk ikke rigtig er involveret, hvor man skal blive ved med at holde sig selv på dupperne. Ja. Og der tror jeg da godt,
at jeg kunne have lidt svært ved at blive ved med at holde mig på dupperne, hvis spillet det kører 20 minutter ned i den anden ende, du ved, så vil jeg nok begynde at stå og kigge på flyvemaskiner eller nogle gange. Ikke? Ja. Men og så jeg synes, det er sindssygt spændende, fordi at jeg synes også, at det er vigtigt at sige, og som du siger, at bare fordi man er nervøs, altså da jeg var nervøs i Rosenborg, så er det ikke fordi, jeg ikke skal gøre det. Der, hvor jeg synes, det er rigtig spændende og en super fin udvikling, som der er kommet i sport nu, det er, at det her med at blive samlet op, det her med at placere de her følelser. Fordi hvis man skal igennem dem, lære af dem, så bliver du nødt til at gå ud i dem. Du bliver ligesom nødt til at stille dig foran de her. Fordi hvis jeg havde gemt mig og aldrig kommet ind på banen, så har jeg nok ikke lært alle de ting, jeg har lært nu her i mit liv efterhånden. Så det er det her med for mig, at samle det op igen. Og det er jo sådan en kontinuerlig ting. Ja. Fordi at, som du også selv har mærket i din karriere, så bliver man jo hele tiden klogere. Men jeg ved for mig selv, at jeg blev klogere meget af hen ad vejen, også fordi jeg var nysgerrig på mig selv og de her ting. Men det gjorde jo bare, at det tog jo en 6-7 år måske af min karriere, fordi at man måske ikke havde gjort det på en eller anden måde tidligt, ikke? Altså lært at navigere i de her følelser og tanker. Altså havde du mental coach på det tidspunkt? Nej, overhovedet ikke. Jeg kom jo for FC Roskilde, ikke? Og jeg vil også sige, der var ikke samme fokus på det dengang, jo, som der er nu på samme måde, og jeg synes også, der kan være endnu mere fokus på det. Og så er det jo også vigtigt at sige, at en mental coach passer jo ikke nødvendigvis til alle. Det gør det altså, det er jo meget forskelligt, hvem der lige rammer en. Jeg vil så også sige, jeg ved sgu ikke, om jeg havde taget det alvorligt dengang. Nej. Altså fordi, at Emil Nielsen, han kørte sgu lidt nogle gange, tror jeg. Ikke så modtagelig. Nej, sit eget show, ja. Så man troede jo nok også bedst selv på nogle punkter, men jeg tror, der var rigtig meget at lære, hvis man samlede det op tidligere. Fordi det er ikke, fordi man ikke skal gøre tingene. Nej. Det er jo en vigtig pointe. Det er bare nogle følelser, som man skal lære at navigere i. Og så er der jo nogen, der er bedre til det end andre. Det er også sindssygt vigtigt at sige. Der er nogen, der kommer med en anden personlighed. Der er nogen, der kommer med noget andet i bagagen, som har måske slet ikke mærker, at der er 21.000. De der røvhammerne er ligeglade. Så de spiller bare lige meget hvad. Vi kan nævne sådan en som Zlatan måske, som man i hvert fald tænker, ham der, han har bare været iskage kold, personlighedsmæssigt. Det er bare det, han har. Og sådan er han, og de passer jo typisk godt ind i vores branche, sådan noget. Ikke? Men der er jo også en masse af de andre. Ja, det er der. Som mig selv, for eksempel, som måske ikke havde den største selvfølelse, eller ikke havde den største ro i at skulle ind og spille i Rosenborg foran så mange. Ikke? Og aldrig nogensinde fandt roen i forhold til det. Og det synes jeg, som du også sluttede med at sige, det er sindssygt spændende samtale, fordi at, som du siger, jeg ved ikke, hvad det var blevet til, hvis jeg var blevet kastet ind som 19-årig der. Jeg ved sgu heller ikke, hvad det var blevet til min fodboldkarriere, hvis jeg havde haft en at spare med og navigere. Hjælpe mig med at navigere i de her følelser. Ikke? Ja. Så derfor synes jeg, det er sindssygt vigtigt. 100%.